Hvad er det for en bil, du er ude at køre i? Hvad er det for en bil, vi har lånt, Anton? Kan du huske, hvem der ejer bilen? Hvem der har været så flinke og låne os bilen? Er det Victors bil? Er det ikke noget med, at det er Victors bil? Skal vi høre radio, er det det? Åh, nu kom der en virustrækker. Stor bil. Stor, stor bil. Ja. Vi kører ikke så langt. Vi kører ind i snedrive snart. Ja. Og en bremse. Og hvor er gearstangen? Hvor er gearstangen? Den er gearstangen. Den var der. Og hvor er rattet? Der. Hvor er rattet henne? Det var deroppe. Der var også mange andre ting, man kunne dreje på og trykke på. Hvad har du fundet derovre? Der er et dyr. Og så kommer der varm luft ud. Ja, der står noget der. Hvad er det for noget? Bare det er fordi, der er firehjulstræk. Og det var bare godt at have her i vinter. Men det er Victors bil, ikke? Det er hans bil. Victors bil. Hvad tror du så? Hvad tror du Victor han gør, når han ikke har sin bil i den her uge? Hvad laver han så? Tror du så han tager bussen? Tror du så ham og Asger, de er nødt til at tage bussen hjem? Eller gå hele vejen? Ej.